Hej, mit navn er Bo Nielsen. Velkommen til Sig det som det er. Jeg har spurgt mig selv, hvorfor det var nødvendigt at tage hele vejen til London og deltage i en protestmarch for at komme i gang med den her YouTube-kanal. Og så vil jeg også gerne tale omkring mine holdninger til selve marchen, så lad os kigge på det. Som sagt, så endte jeg med at tage en tur til London her den 26. oktober, og det gjorde jeg først og fremmest for at deltage i selve protestmarchen, og også for at få den dokumenteret. Jeg synes ikke, at de danske medier bruger særlig meget tid og energi på at dække ting som det her. Og jeg synes, der er nogle vigtige holdninger, som jeg gerne vil være med til at sætte mere fokus på, og som jeg synes fortjener meget mere dialog i det åbne rum. Tommy Robinson vidste jo godt, ligesom alle os andre, at han ville blive anholdt, inden han kunne nå at deltage i den her protestmarch, som han selv har været med til at arrangere. Og derfor havde han gjort sin nye film klar til begivenheden. En film, som hedder Lawfare, som er en meget naturlig efterfølge til hans film Silence tilbage fra 23, hvor han i den nye film Lawfare er selvfølgelig inde at tale om, hvordan at han oplever, at love bliver brugt med politisk motivation til at forfølge folk som ham, blandt andet, som har nogle holdninger, nogle værdier, som der ikke passer ind i det narrativ, som man er mere interesseret i fra blandt andet den engelske regering i England, men også i store dele her af Vesteuropa og i USA for den sags skyld. Så det store tema på protestmarchen, det var selvfølgelig det, som englænderne kalder for two-tier policing. Et begreb, som går ud på, at ja, der er de samme regler for alle mennesker her i deres samfund, men at man i stigende grad oplever, at reglerne de bliver fortolket, de bliver brugt, de bliver båret forskelligt alt efter, hvem du er i forhold til din etniske oprindelse, og også i forhold til dit politiske ståsted. Og det er jo ikke noget, som der er eksklusivt for England. Det er også noget, vi ser, der sker rundt omkring i Europa, i andre lande, hvor at typisk folk, som er imod det her mainstream narrativ, folk, som der ikke fuldt ud anerkender den her kønspolitiske, identitetspolitiske kamp, som der foregår, at de bliver straffet med fængseldom og med bøder. Og der er uden tvivl en vigtig diskussion her omkring, hvor meget at det skal have lov til at kompromittere vores ytringsfrihed og vores ret til at eksistere som individer og kunne give udtryk for vores holdninger. Jeg tog også afsted til demonstrationen, fordi den var arrangeret af Tommy Robinson. Han er en person, som jeg har fulgt igennem flere år. Det var ikke en overraskelse for nogen overhovedet, at han ville blive anholdt inden den 26. Og det gjorde han, fordi at han jo netop har udgivet den her film Silenced. Og da han gjorde det, der overtrådte han bevidst det retsforbud, som der er blevet nedlagt mod filmen tilbage i 21, som betød, at hvis han offentliggjorde den her film, så ville han ryge i fængsel. Det vidste han godt. En film, som jo havde premiere herhjemme i Danmark i 23, faktisk ind i fællessagen på Christiansborg, til en begivenhed, som der var arrangeret af Trykkefrihedsselskabet. Og det omhandler jo en sag helt tilbage fra 2018 om de her to drenge, som på overfladen har en konflikt, men hvor filmen selvfølgelig går ind og netop stiller skarpt på, hvordan hele sagen er blevet behandlet af lokalpolitikerne og den lovgivende magt i Huddersfield. Sidst men ikke mindst, så tog jeg også afsted af personlige årsager. Jeg har i meget lang tid gerne vil i gang med det her, men har ikke haft det
det psykiske mod til at sætte noget handling på. Så ja, det blev lige pludselig meget spontant, og det er også noget af det, som jeg vil komme mere ind på, både i min tur til England, og også efterfølgende, når vi har set den her lille optagelse, som jeg har lavet. Så ja, jeg tænker, vi skal i gang, inden jeg får snakket alt for meget, og så ses vi igen efter min optagelse her fra England. Godmorgen, det er blevet lørdag den 26. oktober. Jeg har været ude at få lidt traditionel engelsk morgenmad og et bad, og jeg er klar til at bevæge mig ind mod centrum af byen. Jeg skal ind og kigge på den her annoncerede protestmarch, som der er annonceret i dag. Udgangspunktet er, at det er for britiske værdier. Det er en protest i forhold til at få råbt Keir Starmer op. Der er en del i landet herover, som der er utilfredse med måden, han kører landet på. Og så er situationen herovre selvfølgelig også blevet tilspidset, fordi at der er den her gut Peter Lynch, som der blev anholdt i forbindelse med nogle af de her oprør, der har været. Han fik en fængselsdom på flere år, hvilket umiddelbart virker uproportionelt i forhold til det, han har foretaget sig. Han har råbt og opført sig aggressivt, vil jeg sige, imod de politibetjente, som der prøvede at forråbe situationen, men smed manden 2 år i fængsel. Det virker overdrevet. Det virker som om, at der har været mere fokus på at lave et eksempel ud af ham. Og der er så sket det, at han simpelthen er død i fængsel. Og jeg tror stadig, at folk venter på at få en officiel udmelding på, hvorfor han er død. Og det har selvfølgelig bragt sindene i kog. Der er hovedsageligt 2 ting, som jeg lige vil tale om kort her, inden jeg tager afsted. Den ene ting, det er, hvorfor jeg synes, det er interessant at komme over og kigge på den her demonstration. Det kunne være spændende at tale med nogle repræsentanter fra både dem, der har arrangeret den her demonstration, og det kunne også være spændende at snakke med nogle af de moddemonstrationer, som der er mødt op. Der er moddemonstrationer fra blandt andet antiracistiske organisationer herovre. Den anden ting, jeg vil tale om kort, det er mine egne personlige motiver for at komme over. Hvorfor jeg har valgt den her dag i forhold til min egen agenda. Så ja, lad os kigge på det. Så hvorfor er dagen i dag interessant? Det er den af flere grunde. Jeg mener, den er repræsentativ for det, som der foregår flere steder lige nu i specielt den vestlige verden. Der bliver lavet lovgivning, hvor at man går ind og åbner op for muligheden for at straffe folk, for at have en mening, for at ytre sig, og for at sige ting, som ja, kan være ubehagelige. Men jeg mener selv, og jeg tror også mange andre mener, at det er det, der langt hen ad vejen gør os unik her i Europa. Vi har haft en lang tradition for ytringsfrihed, og det tror jeg i høj grad hænger sammen med, at vi har opbygget nogle stærke demokratier. Evnen til at være uenig er sindssygt vigtigt, hvis du vil have en eller anden form for offentlig dialog. Og at det så nogle gange kan sætte følelserne i kog, det tænker jeg, det er helt normalt. Den anden ting, det er mine egne personlige motiver for at tage herover. Jeg har, så længe jeg kan huske, haft en mening om rigtig mange ting. Siden jeg var ret lille. Jeg har stemt lidt on-off, men er egentlig nået til den konklusion, at jeg kan ikke finde nogen politiske partier i Danmark, som jeg kan identificere mig med. Og jeg har gået og undersøgt og
kigget og læst og set masser af videoer fra folk, som der har været ude og våge pelsen. Og det beundrer jeg dem for, og jeg har selv gået i lang tid og jeg har gået i lang tid og været rigtig ked af, at jeg ikke selv har haft mod til at komme ud og sige min mening og tage ansvar for det samfund, som jeg er en del af, og for den fremtid, som mine børn skal være en del af. Og jeg har tænkt rigtig meget, og jeg har siddet og kigget i mine egne små ekokammer. Og jeg synes, at samfundsmæssigt, der er vi både i Danmark og i store dele her af Vesten rykket i en skræmmende retning, specielt herinde for de sidste halvår. Jeg kan huske, jeg startede med at læse bøger, da jeg var forholdsvis lille. Jeg kan huske, en af de første bøger, som jeg læste, der gjorde et rigtig stort indtryk på mig. Det var 1984 af George Orwell. Og jeg synes, at det samfund, jeg lever i nu, og den verden, jeg lever i nu, den bevæger sig i en totalitær retning. Og der bliver promoveret værdier, som helt klart konflikter med mine værdier omkring ytringsfrihed, demokrati, retten til at sige sin mening, og også beskytte sine egne værdier. Så jeg synes selv, at jeg i mit eget privatliv konstant render ind i udfordrende situationer, oplevelser, som der fortæller mig, at jeg skal ud og hjælpe til. Og få tingene til at give mening i mit eget liv. Og da jeg læste om den her protestmarch, og jeg så nyhederne, omkring den her stakkels mand, som der er endt sit liv i fængsel, så var det så var det dråben. Og jeg kan ikke længere sidde og lade andre folk tale min sag, og forvente, at andre folk de skal våge pelsen. For mine værdier,
det er noget, jeg selv vil tage ansvar for nu. Ja. Der er mange følelser af det her. Men ja, vi ses derude. Så er jeg kommet ind i centrum af London. Jeg er nærmere betegnet på Victoria Underground Station, hvor jeg har læst mig frem til, at i hvert fald nogle dele af demonstrationen skulle starte herfra kl. 11, og så bevæge sig ind mod Parliament Square frem mod kl. 1. Og så ved jeg ikke også, om der er nogle hensigter om at komme ned forbi Downing Street, kunne jeg forestille mig. Og derfra sende et budskab til Starmer. Der er rigtig meget politi på gaden. De er overalt, både i vogne og til fods. Og jeg kan se, at folk er i et stykke tid nu begyndt at samle herinde. Der er flag og banner overalt. Så jeg tænker, at jeg filmer lidt undervejs derind. Eventuelt hvis jeg kan finde nogle repræsentanter fra nogle af de her organisationer eller sammenslutninger, der er, så hører jeg, kan få et bord for dem. Og ja, lige nu der skal jeg bare vende mig til at rende rundt og filme i offentlighed. Det har jeg stor modstand på. Det er ikke noget, jeg selv bryder mig om, når andre folk de gør. Og det bliver sådan lidt TikTok-agtigt, men ja, det må være vejen frem, så vi ses senere. Så er vi blevet slidt væk fra Victoria Underground Station, og det virker som om, at demonstrationen er begyndt at blive samlet lidt. Der er i hvert fald mange mennesker, der er begyndt at samle sig nu her på ruten. Der er til og med helikopter ovenover os, og der er, som vi kan se, igen rigtig meget politi. Så jeg vil lige kan få et billede her i baggrunden. Som I måske kan se eller høre, så kører Tommy Robinsons film her i baggrunden. En film, hvor der bliver snakket om mange spændende ting. Specielt det her sådan tier policing, som de er trætte af over, at der simpelthen bliver gjort forskel på folk i retssystemet. Der er også en del snak om Starmer og hans regering, og hvordan de åbenlyst taler om, at man gerne vil forme informationerne i forhold til, hvad de mener, der er hensigtsmæssigt. Alle de her penge, de bruger herovre på at tage imod immigranter og indlogere dem på store, dyre hoteller, og at man så ikke har penge nok til at hjælpe ældre mennesker med deres varmeregninger. Mange ting, som der var spændende at tage fat på. Det regner en lille smule, og folk er vist ved at dampe lidt af. Det har været spændende. Snakke lidt med nogle af de demonstranter, der har været herovre. Jeg kan godt høre, at der ligesom er et mønster. Folk herovre, de føler sig overset. De føler ikke, at de som den oprindelige etniske befolkning er en vigtig nok del af de beslutninger, der bliver taget, og at man har fokus andre steder. Jeg begynder at bevæge mig lidt ned mod et sted, jeg kan få noget mad, og så tror jeg også, at jeg skal til at bevæge mig ud mod lufthavnen, så jeg kan komme hjem. Og forhåbentlig uden nogle forsinkelser i dag, komme hjem og få en god nattesøvn. Det var en lang tur. Så ja, tak herfra. Så er klokken cirka 1, og jeg er tilbage på dansk jord. Ved at være hjemme. Det har været 30 timer med fuld knald på. Det var spændende. Jeg har lært en masse, både om at holde sådan et kamera her, tale til kamera, og selve dagen er gået nogenlunde, synes jeg, efter forventning. Mødt nogle spændende mennesker. Fået en ny idé til flere interessante emner. Men også blevet klogere på mig selv.
har virkelig fået en idé om, at det her, det er noget, jeg gerne vil beskæftige mig meget mere med. Så tak fordi, at I har fulgt med. Og jeg håber også, at jeg har fået sat nogle tanker i gang, nogle i hovedet på jer. Godnat. Det var så min lille reportage fra London. En tur, hvor det ret hurtigt blev klart for mig, at der var et mønster i de samtaler, som jeg havde med folk. Der var ikke nogen af dem, som der havde lyst til at medvirke på camp. Og det hang simpelthen sammen med, at de er bange for at stå frem offentligt. På grund af den her udskamning, som der foregår lige for tiden. Altså hvis du har nogle holdninger, som der ikke passer ind i et mainstream narrativ, hvis du ikke er politisk korrekt, jamen så er folk i mange tilfælde bange for, at det kan have en negativ konsekvens for deres sociale relationer. Det kunne være for deres nuværende arbejdsplads, eller det kunne være, hvis man står i en situation, hvor man er ude og søge et arbejde. De mener selv, igen, det var også et mønster, jeg så, at der bliver gjort forskel på folk over i England. Og eksemplerne, som de gav mig, var jo, at de ser jo for eksempel pro-palæstinensiske demonstrationer, hvor folk godt kan få lov til at rende rundt med et flag, og man kan få lov til at rende rundt og råbe død over Israel eller andre stærkt antisemitiske udtalelser. Men englænderne oplever så at få konfiskeret, eller simpelthen få at vide, at de ikke må hæve eller gå med deres Union Jack eller St. George, og at de også skal være meget varsomme med, hvad de går rundt og siger, når de er ude i et offentligt rum. Og så har vi også eksempler på folk, som der er blevet anholdt nu i England, for at sige ting, som ja, ikke, det er ikke pæne ting, og det er ikke korrekte ting nødvendigvis, men ikke desto mindre, så må vi konstatere, at det er vel ikke noget, vi er vant til i den vestlige verden, at folk ligefrem bliver anholdt for ting, som de siger. Så det var spændende at høre, hvordan de står mange englænder fra en bred del af befolkningen og føler sig overset. Der var unge mennesker, der var ældre mennesker, der var fattige mennesker, altså der var alt fra hjemmeløse og så til folk, som faktisk ud som om, de havde en ret fornuftig indsigt til den her demonstration. Der var også folk med en etnisk baggrund til demonstrationen. Så jeg synes, det er også vidner om, at der er en ret bred folkelig opbakning til nogle af de her holdninger og værdier, som der i hvert fald bliver fremsat på den her protestmarch. Jeg synes også, det er værd at bemærke, at det her two-tier policing-koncept er jo ikke et koncept, som der er unikt for London, for England. Det er jo noget, som jeg synes, vi har set igennem lang tid, både her i Europa, men også i USA. De her sådan, Black Lives Matters optøjer, som der var igennem en længere periode i flere amerikanske byer, var også et godt eksempel på, hvordan at en specifik del af befolkningen, grundet deres holdninger, muligvis deres etniske oprindelse, simpelthen havde mulighed for at lave deciderede optøjer og oprør i nogle af de her større byer, og der gik jo rigtig, rigtig lang tid før, at politiet gik ind og simpelthen gjorde noget, hvor man jo igen må spørge sig selv, hvis det havde været en anden type mennesker med nogle andre holdninger, jamen så er spørgsmålet i virkeligheden, hvor lang snor havde de fået, hvor lang tid havde de fået lov til at gøre de samme ting. Og jeg synes også, det er noget, vi ser i Europa lige her, PT, men også specielt her igennem det måske sidste halve år, at vi ser mennesker, som der får tilkendt fængselsstraf og bøder, fordi de udtaler sig om noget, som der er i strid med det her mainstream narrativ. Vi har flere eksempler, som jeg tænker er noget, jeg vil sætte mig ned og kigge lidt nærmere på, og så tænker jeg, at det kunne eventuelt være min næste video, for jeg synes, der er masser af eksempler at tage fat på.
for ligesom at argumentere og lovliggøre den her holdning, som jeg selv sidder og giver udtryk for nu, og som jeg også kan høre, at der er rigtig mange andre folk, som der giver udtryk for. Der findes næppe et bedre eksempel end Tommy Robinson, når vi taler om two-tier policing. Og jeg tænker hurtigt, jeg kunne have lavet en hel film eller en hel video omkring ham. Men hvis vi skal prøve at tage sagen kort, som han er blevet fængslet for nu, så er han blevet fængslet 18 måneder, og det er fordi, at han bevidst har valgt at overtræde et forbud tilbage fra 21, hvor at han bliver forbudt at offentliggøre den her film, han har lavet, Silenced, som jeg vil råde alle til at gå ind og se. Og argumentet er selvfølgelig, at han overtræder loven, fordi at han går ind og fremstiller nogle mennesker på en måde, som der ikke er journalistisk forsvarlig, og fordi at der også allerede er afsagt en dom i den her sag fra de lokale myndigheder, men også bare sådan overordnet i det lokale miljø. Og det handler om en sag tilbage fra 2018, hvor to drenge er oppe at slås. Der er en etnisk hvid dreng, som der bliver filmet, mens han hælder noget vand over en syrisk dreng, og han får sagt nogle grimme ting til ham. Og det munder ud i, at den her engelske dreng, han bliver svinet til, han bliver gjort til skurken, ender på randen af selvmord, og altså, hans familie vil stille spørgsmål sammen, om de overhovedet kan leve i det her lokalsamfund. Der er så nogen, der kontakter Tommy Robinson for at grave videre i det her, og da han graver videre i det, så finder han først og fremmest ud af, at det er jo en konflikt, der er startet et andet sted. Konflikten er startet, fordi at den syriske dreng har truet med at voldtage søskende til den her engelske dreng. Og jo mere han får kigget nærmere i det her, jo mere spændende bliver det, mildt sagt. Drengen har jo en lang historie for at være voldelig, kvindefjendsk, konfliktsøgende. Vi har en pige, som der sidder og udtaler, hvordan han har banket en hockeystav i ryggen på en sag, som der allerede har været op at vende, før Tommy Robinson overhovedet går i gang med at undersøge den her sag. Så finder han ud af, at både de ansatte på skolen og folk, som der er tilknyttet på en eller anden måde til noget, som har med den her sag at gøre, de har simpelthen fået mundkur på, og de er blevet betalt store beløb for at holde deres mund, hvilket så også samtidig betyder, at hvis de siger noget, så kan de jo simpelthen blive retsforfulgt og ruineret. Og igen, det er ikke noget, som hverken jeg eller Tommy Robinson sidder og finder på. Man kan gå ind, og det er jo det, han har gjort. Han har søgt aktindsigt i kommunens sager, og her kan man simpelthen finde dokumenter på, hvordan de her, jeg kan huske mange penge der, men det er adskillige engelske, altså millioner af pund, som der er blevet brugt på at, jeg vil jo kalde det bestikke de her mennesker, men i hvert fald give dem en mundkur på. Og da dommeren, som kigger på hele den her sag omkring den her film, han ligesom skal sætte sig ned og vurdere, jamen, hvad giver mest mening her? Hvad er mest i offentlighedens interesse, og hvad er sandt, og hvad er falsk? Der er der en meget subjektiv gennemgang, hvor at flere af de ting, som der er hårdfaste beviser på, den vælger han simpelthen at gå ind og ignorere, og han går gang på gang ind og tror på, hvad den her syriske dreng tror. Til trods for, at han hvis nok kun står sammen med sin far, som dem, der udtaler sig omkring tingene til hans fordel, og alle de andre mennesker, som blandt andet er blevet optaget på skjult kamera af Tommy Robinson, fordi de har været bange for at udtale sig, men så har endt med at gøre det alligevel. Alle de her beviser vælger han simpelthen bare at se bort fra. Så hele det narrativ, som bliver skabt i den her sag fra den lovgivende magts side og fra skolebestyrelsen, den har jo det resultat, at den går ind og fuldstændig stigmatiserer den her unge engelske dreng, fordi at man ikke har lyst til at fortælle sandheden omkring det, der i virkeligheden er sket. Og det er det, som han har valgt at gå i fængsel for at få op til overfladen.
Og det er jo ikke noget nyt, hvis vi taler om Tommy Robinson, som jeg har fået flere domme, som jo overhovedet ikke er proportionelle med de ting, han har gjort. Det er første gang, at der er nogen, som der har fået en så lang fængselsstraf for noget, som jo i virkeligheden ikke er en kriminalsag, men jo i højere grad er en civil sag. Men alligevel har man valgt at give ham 8 eller 18 måneders fængsel. Og de 18 måneder skal han sidde i et topsikret fængsel, Belmarsh Prison, hvor at han kommer ind og skal sidde i et lille fængselssamfund med hårdkogte, voldelige forbrydere, hvor en stor del af dem er muslimske bander, hvilket jo har tvunget ham til, før han har været i fængsel, til simpelthen at gå i isolationsfængsling i hele den periode, han har været i fængsel, fordi at han selvfølgelig frygter for sit liv. Så jeg kan kun appellere til, at jer, som der måske også tvivler på mange af de ting, jeg sidder og siger, som der tror, at det her det er en omgang sølvpapirs hats snak. Gå ind og se hans film Silence. Gå ind og se den nye film, han har lavet, Lawfare. Og så prøv måske at tage den kritiske tænkerhat på, i stedet for at bare tro på alt, hvad der bliver sagt. En anden ting, som der også er vigtigt for mig at snakke om, det er min egen personlige agenda. Det her skulle gerne være en start på min egen rejse, et nyt kapitel i mit liv. På en eller anden måde kickstart igennem den lille tur, jeg tog til London, som jeg var inde på i de optagelser, jeg laver i London. Jeg har gået og vil i gang med det her i lang tid. Jeg har i stigende grad fået sværere og sværere ved at kigge mig selv i øjnene, fordi jeg ved godt, hvem jeg er, og jeg ved godt, at jeg har det helt klart bedst med at sige min mening og handle, når jeg mener, der sker noget, som ikke er rigtigt, noget, som der er forkert. Og jeg er ligesom en anden fuglemor, der skubber sit afkom ud over kanten til reden for at tvinge dem til at lære at flyve, så var jeg simpelthen nødt til at skubbe mig selv til England. Det blev meget spontant. Og min idé var, at hvis jeg kunne komme afsted til England, og jeg kunne få optaget nogle ting, så ville jeg på en eller anden måde have et afsæt, som der kunne motivere, tvinge mig til at tage mig selv seriøst og få afsluttet det her projekt, altså komme hjem og gøre det, jeg gør nu, sidde og få filmet de her resterende dele af min video, og så på den måde bruge det som et afsæt til at få lavet min første YouTube-video nogensinde. Og det har været rigtig svært. Jeg har stor modstand, altså følelsesmæssigt, på at gøre de her ting. Jeg er også bange for, om det her det kan have nogle kedelige konsekvenser for mig, ligesom som de mennesker, jeg talte med over til demonstrationen. Men jeg er kommet frem til den konklusion, at det må simpelthen være et spørgsmål om at prioritere. Og hvis jeg skulle have lov til at give et råd i den her video, så er det, at det er et spørgsmål om at tage ansvar og prioritere. Og min plan med den her kanal er ikke, at det bare skal være et sted, jeg skal sidde og hente likes, for på en eller anden måde at kunne se mig selv i øjnene, eller brødføde mig selv og min familie. Det er fordi, at der er brug for flere stemmer til at gå ud og blive en modvægt til det her narrativ, som der efterhånden har været i alt for lang tid. Og ikke fordi jeg siger, at det narrativ er 100% forkert, men jeg siger, at der er brug for en modvægt. Vi har brug for at finde kompromis i alt det her. Vi har brug for at finde kompromis i forhold til alt det her politisk korrekthed, som der er for tiden. Og små fællesskaber, som der er rigtig gode til at råbe op
på sociale medier, hvor vi er nødt til nogle gange lige tænke os en lille smule om at sætte os ned og have en voksen, fornuftig samtale baseret på fakta, før vi tager nogle af de her skøre beslutninger, som der er blevet taget herhjemme og i stor del af den vestlige verden igennem længere tid. Så for at være helt ærlig, og det er jo det er i sig selv svært at sige, men jeg kunne godt tænke mig, at den her kanal skulle være min platform til at gå ind og prøve at påvirke verden omkring mig. Og der vil jeg selvfølgelig sætte rigtig stor pris på, at der er nogen, der er enige med mig, at der er nogen, der har lyst til at abonnere på det, jeg siger, der er nogen, der har lyst til at trykke på de her like-buttons. Men jeg kunne også godt tænke mig at høre fra jer, som der ikke er enige med mig. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne få startet en voksen, saglig og i højere grad faktabaseret samtale op på, hvad vi vil med vores samfund. I stedet for at polarisere samfundet og stå i hver sit lille ekokammer og råbe og skrige hinanden. Og i den sidste ende har jeg har også en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at gå ind i politik. Og der tænker jeg, at den her kanal kunne være en glimrende metode til at finde ud af, om det rent faktisk er noget, der har på sig. For når man har så mange holdninger til så mange ting, som jeg har, så tænker jeg også, at det kan blive svært nogle gange at blive enig med en stor del af befolkningen. Så kanalen her er også min egen lille test på, om de ting, jeg mener, er noget, som der kan være så stor opbakning til, at det er noget, som i den sidste ende kunne tages videre med helt ind i hjertet af vores demokrati. Ja. Det var så min første YouTube-video nogensinde, så hvis du har været med fra start til slut, så tak for din tid og for din opmærksomhed. Det har været en skøn og finurlig proces. Jeg har lært en masse ting, jeg har lavet en masse gode fejl, og jeg tænker, at hvis du sidder derude og har noget kritik, meget gerne konstruktivt, så kan det være både til indholdet, men det kan også være til måden, jeg har lavet alt det her på. Som sagt, det har været learning by doing, så alt lige fra gode råd, små fif til videoredigering og kommentarer omkring mit indhold, det vil jeg sætte stor pris på. Og som sagt, jeg tror, at man kan sige mere eller mindre alt, men så længe at man får sagt det på en pæn og på en respektfuld måde. Så tænk lidt over det, hvis du gerne vil kommentere. Jeg er, ligesom alle andre herinde, afhængig af abonnementer og likes og alt det her. Så jeg håber, at jeg har fået skabt nok interesse hos dig til, at du har lyst til enten at abonnere eller like på min kanal her. Sig det som det er. Og jeg kan sige, at mit næste projekt, det bliver en opfølging på det her 2-tier policing. Jeg synes, der er masser af spændende sager at tage fat i rundt omkring ude i Vesteuropa, vedrørende fængselsdomme og bødestraffe. Har du selv nogle ting i den boldgade, du tænker, der kunne være spændende, så skriv det i kommentarfeltet, så jeg meget gerne kigge på det. Og ellers så, tak for mig, og sig det som det er. Og jeg håber, vi ses igen en anden gang. Hej, pas på jer selv.